Det er en fantastisk udsigt, vi har fra hotellet. Prøv lige en gang at se her. Jeg zoomer lige lidt. Her ligger bjergene, venner. Prøv at se. Og her ligger sneen. Det er for min regning. Eller, jeg synes Jesper i hvert fald, kan I fornemme sne on the mountain. Sne på vejen. Minus 8 grader ude. Jesper, hvad siger du til sneen? Det er helvede til. Prøv at jeg har rullet mine ben af og pakket væk. Jeg har sådan nogle rullaben. Rullaben? Ja. Det er derfor, jeg er så høj. Det er fordi, jeg normalt lægger mine ben på. Ah, okay. Dem har jeg rullet af og smidt væk i kufferten. Og regnet med dem skulle jeg først bruge, når jeg skulle til Danmark. Og min jakke, der er her et eller andet sted. Den er væk. Fordi jeg regnede jo med, at nu er det sol og sommer og varme. Palm Spring, 28 grader. Men hvor kører Frank også hen? Til Flagstaff. Flagstaff, det er en eller anden lille snotby. På størrelse med, jeg ved ikke, Aalborg eller sådan noget. Der ligger oppe i bjergene. Der er 2100 meters højde. Og der æder man med minus 8 grader og sne. Det synes jeg fandeme ikke. Vi er kommet til Hillbilly Country. Nå, jeg kører da ikke ud, så jeg kan være her. Hvorfor skulle du da det? Sammenflætning er da ikke et ord, vi kender her i landet. Kæft, mand. Nå, jamen vi er Hillbilly Land. Som I kan se, så er der sne og hillbillies overalt. Vi har spist på Hillbilly Restaurant i går aften. Restaurant var måske et stort ord at bruge her. Ej, jeg vil sige, det mindede måske allermest af alt om sådan et 80'er kafeterie hjemme i Danmark. Ja. Med et ringe menukort. Nå, vi spiste, og hold kæft, det var billigt. Ja, det var det så ikke alligevel, fordi vi skulle også betale for kaffe og vand og for at sidde ned. Og, så det blev sgu samme pris som mig op. Så derfor aldrig mere hillbilly i Flagstaff. Men vi er på vej til Grand Canyon. Vi skal op og se en, hvad nok er den største hul. Det siger jo lidt om os. Det er pisse, og det har vi opgivet. Vi har sat varmeapparat på fuldt. Vi kører op og ser Grand Canyon, og så går det mod Las Vegas. Og det her, det er kraftedeme ikke ferie. Men Frank, var der ikke noget med, at vi skulle have været i Texas og... Jo, lidt sådan... det er rigtigt, men flyselskaberne vil heller ikke helt, som vi vil. Telefonselskaberne vil heller ikke helt, som vi vil. Der er forskellige små forhindringer, som er lagt i vejen. Men der er ingen af de her ting, læg lige mærke til det. Der er ingen af de her ting, der kan slå os ud. Sne, knæhøj sne. Vi smiler, vi er glade, og vi fryser røven af, men vi kører. Vi er på, og det rykker derudad. Det er så vores første fælles optagelse fra Hillbilly Grand Canyon Country. Og der er både hillbillier og rødt sand og prærie og koldt. Buffaloes. Og blæsende. Og ingen cowboys. Og ingen cowboys. Men vi er på vej til Grand Canyon. Hullet i jorden. Det største, verdens største hul i jorden. Og det er vi faktisk blevet enige om, det er faktisk ikke et hul i jorden alligevel. Nej, fordi lige nu kører vi op i cirka 2000 meters højde. Ja, og floden løber nok ned i cirka 0. Så vi er blevet snydt igen. Igen må vi konstatere, der er nogen, der har taget røven på Jesper. Men det vil være det her. Ja, det er hverken første eller sidste gang. Nej. Men vi kører herude på... Vi er blevet enige om, det er ikke ørken. Det er prærie. Yes. Og der springer Navajo-land. Vi tør ikke at skide ud af bilen. Jeg skal ikke for at få en bil igennem krudet eller torsoen. Ja, det er jo The Canyon. The one and only. Ikke mindre. Og det er jo stort. Det er jo ubeskriveligt stort. Man har sådan lidt på fornemmelsen, at man bare er sådan en lille ting. Men Jesper, du er jo også kun 1,5 meter over jorden. Jamen, jeg føler mig faktisk som myre i en slikbutik. Man kan se, at det er Grand River, lige så.
virkelig ædt sig ned gennem klipperne i millioner år. Vi er lige sådan lidt lige og købt vores nationalparks pas, som der gælder i et år til alle amerikanske nationalparker og nogle andre ting. Så det skal vi bare benytte os af, rundt og se det hele.